Lad os lige følge hjørnesparket her. Olar formentlig ind mod Camilla Kur. Dengang så lykkedes det altså, for jubilaren har været tæt på to gange tidligere på et hovedstød, og tredje gang var altså lykkens gang for Camilla Kur Larsen, som får sat sit fjerde sæsonmål ind. Helt umarkeret igen, og man skulle næsten tro, at Allan Drost udvalgte var klar på recepten, hvad der skulle ske, men man kunne altså ikke dæmme op for Camilla Kur Larsen, så fik hun det mål, hun også fortalte om i indledningen. Ja, det er jo, man kan se, hvor meget det betyder for hende. Det betyder garanteret lidt ekstra, når man ser de chancer, hun har brændt indtil videre i kampen. Så det her, og når det så samtidig er en indød detalje, som vi jo har set allerede to gange i kampen. Jamen, jeg tænker da, at Nordsjælland har godt styr på, hvem det er, de vil have ind og styre holdet nu, hvor de har investeret så meget i det. Men jeg tænker, at vi holder os. Og de investerer også i det her, og det er jo ufatteligt lykkeligt, at vi får en scoring her, mens vores dygtige spiller Amalie Mang scorer med her. Man får altså udlignet relativt kort efter, det der selvfølgelig ikke måske. Men vi ser det ofte, Jesper, i fodbold, at minutterne efter en scoring, jamen så blunder man måske et øjeblik. Og så skal topscoren for Thisted ikke have mere plads. Rikke Dybdal var relativt fri i bagrummet, må vi også sige igen. Vi får den igen lige om lidt. Scorer sit 8. sæsonmål, og selvfølgelig en spand kold vand i hovedet for hjemmeholdet, som havde fået en god start. Helt fri kommer altså et med hjem der, Astrid Riefner, så kan hun relativt let sende den forbi Adeline Gay. Selvfølgelig ikke godt nok hjemmeholdet her. Reed med en lang god bold. Ikke flot offside. Anna Karlsson kan sagtens nå den her. Camilla Kur med ind over på den selv. Om til venstrebenet. Skot tilbage til Riefner, så ligger hun den stille og roligt ind. Godt overblik. Den skal ikke have mere. Den nye spiller, som er kommet fra Åland United. Fra finsk fodbold bringer altså hjemmeholdet foran med 2-1. Ser vi lige scoring igen. Kan lige akkurat komme til at afslutte, inden hun bliver taklet. Koldblodet sat ind. Her ser vi lige for bagmål. Kan altså ikke gøre noget, selvom hun strækker sin krop der. Johannesen med et indlæg ind mod Kur kommer først på den, og den går i kassen. Vinder sin direkte duel og scorer sit andet mål i dag. Camilla Kur Larsen sikke en kamp af hende. Dobbelt målscore altså i sin kamp nummer 50. Og der viser hun bare, at hun ikke skal have en ny anden plads. Så slår hun til angriberen. Ja, man må sige, hun har fået revancheret sig fra de par store afbrænder, hun havde i starten af kampen. Nu med to scoringer, det er stærkt, Camilla Kur. Og så er vi oppe på det måde gennemsnit, vi plejer at få, når de her to mandskaber spiller, nemlig 4 styks, vinder altså lige sin duel der. Og så kan hun relativt let hætte den ind i kassen. Ja, Line Christensen bliver den lille i den duel, hvor han altså fortæller lidt mere omkring det her skifte til Fortuna Jørgen. Tankerne bag, hvad han forventer. Her forventer vi en mod en situation. Anna Karlsson fuldstændig alene. Ja, misser sig lige et træk. Har stadigvæk kontrol over situationen ved afslut. Og gør det også over i det lange hjørne. Anna Karlsson. Fantastisk start for hjemmeholdet. Efter under 2 minutter scorer hun altså sit andet sæsonmål. Vi var lidt efter hende i første halvleg. Vi manglede nogle mål fra Anna Karlsson. Og her giver hun svar på tiltale 4-1. Og dermed en skidt start for Thisted. Akkurat som det var i første halvleg, hvor man så undgik at lukke mål ind. Det lykkes man ikke med her. Glimrende scoring af Anna Karlsson. Situationen er egentlig ved at blæse lidt af. Viser lige et træk i situationen. Kommer så godt tilbage her. En skudfinte over for at anføre Mathilde Kjeldgaard. Og så kan hun ikke gøre noget derinde. Sofie Sørensen. Fremragende mål. Ja, og det er lidt som vi snakker om i første halvleg. Hun er måske mere oplægger end målscorer Anna Karlsson. Katrine Kyl har ellers plads. Så man kan få noget af de sidste 20 sekunder, så skal det være nu i hvert fald. Litau. Tilbage til Kyl. Sofie Tranholm. Olar. Så er der afslutningsmulighed, og så får vi altså heldigvis et mål at gå hjem på. Fra Florentina Olar, rumæneren, scorer sit fjerde sæsonmål. Og samtidig blæser Frederikke Søkær i fløjten for sidste gang. Fik jo altså det her berømte mål at gå hjem på. Udmærket sparket ind af Florentina Olar, som også sætter det sidste punktum i dag. I en velspillet og fair kamp med ingen advarsler til nogen af holdene. Og så venter der altså Thisted en lang tur hjem. Udmærket dribling i første omgang, og så høvler hun den over i det lange målhjørne.